tvivlsom over for Tafarels første forsøg. Og en kæmpe afbrænder fra Franco Baresi. Og dermed har brasilianerne fat i den lange ende. Den gode Tafarel. Og det er også sympatisk hende at trøste Franco Baresi. Det er jo ligesom at se fra et mælkær, det der. Ej, han glæder en bold. Og kroppen tilbage. Altså, han gør næsten alle de fejl, man kan gøre. På de øvrige, der skal sparke, for kommentator på Brasiliansk TV ved godt, at det begynder at trække op til et verdensmesterskab. Sagen er klar. Scorer Baggio. Skal vi have flere fart, scorer han ikke af Brasilien verdensmester. Der er gode!